Så vi har lige fået en fantastisk bestilling her. Der er så mange, der tror, at de fede vine de ikke bliver drukket. Det skal vi nu modbevise. Kom med ned her i kælderen. Vi skal længere ind. Vi skal længere ind. Vi skal helt herind til alle perlerne. Så stiller vi lige den her. Og se så, hvad der ligger hernede. Pincus 98. Sådan en bestilling har vi lige fået. Nu er der kun én flaske tilbage. De går som varmt brød. Det skal stå åbent et par timer. Og kunderne skal jo helst have en fantastisk smagsoplevelse, så vi åbner den et par timer før, så den er helt fjong. Når de kommer, skal lige spise lidt mad, og så passer det med, at den har været åben en 4-5 timer. Så er den nogenlunde smag klar ved 10-tiden i aften. Vi skulle have taget et glas med herned.